Jeg hedder Nicoline, og jeg er 23 år gammel. Jeg har været frivillig i Headspace i cirka lidt over et halvt år, og så før det var jeg praktikant hernede i et halvt år. Jeg får ud af at være frivillig i Headspace, det er, at jeg synes, det giver enormt meget at vide, at man kan hjælpe de unge, og man er med til at gøre en forskel i deres liv. Det kan være, at de kommer ind og har en enkelt time inde hos os, og så ved jeg, at når de går herfra igen, så har de fået en meget bedre dag, end de måske havde inden. Det kan også være, at det gør noget for hele deres uge, og det synes jeg bare er enormt givende at vide, at man kan tage hjem med en virkelig sådan et godt klap på skulderen. Jeg er frivillig i Headspace, fordi jeg ønsker at gøre en forskel for unge, der går og har det lidt svært. Jeg har et ønske om, at alle unge de burde have nogen at tale med, for det kunne jeg også godt selv have brugt, da jeg var lidt yngre. Og derfor så synes jeg bare, at det er fedt at kunne give noget tilbage af det, jeg selv gik og manglede lidt før i tiden. Velkommen til. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Nu sagde jeg noget. Men jeg har lige fået at vide, at jeg lugter snacks. Så... Ej, undskyld.